Her har vi så vores lille midlertidige pensionær. Lige om et øjeblik, så skal den slippes ud igen. En lille rødkalk, som sad på vejen og var helt forvirret. Men nu ser det ud til, at den har det bedre. Nu har jeg så kørt tilbage, fordi det lille dyr her, den er vågnet helt op. Så nu kan jeg sætte den ud igen. Det er bedst at sætte den ud lige der, hvor den kommer fra. For så kan den finde mad. Her har vi den. Skal jeg lige sætte den fri? Jeg gætter på, den kender den her have. Ja. Så blev den sluppet fri.